Hej og velkommen til VE-timen. Vi har om H. Lundbæk A/S, virksomheden til at lave medicin. Og nu får jeg at vide min øresnegl, at vi stiller om til Mathias. Hej Christoffer. Nu vil jeg kort fortælle om H. Lundbæk A/S. H. Lundbæk laver medicin og behandling af psykiske og neurologiske sygdomme. De har fremstillet 20 nye produkter de seneste år. Den vision er at være nummer 1 i verden med behandling af psykiske og neurologiske sygdomme. Nu vil jeg få at vide, at vi stiller videre om til Rasmus. Ja, tak for det, Mathias. Vi stiller over til nogle vigtige VE-begreber. Børsdag og kursnoteringer, C20-kurs. En børsdag er en dag med handel og kursnoteringer på en børs, f.eks. Københavns Fondsbørs. Børsdag tæller alle dage, undtaget lørdag, grundlovsdag, juleaftensdag og nytårsdag. C20-aktier er de 20 mest omfattede aktier på Københavns Fondsbørs. Vi stiller over til Bendermusen nu. Benjamin? Jo. Jamen, Lundbæk, de blev sparket omkuld af gældskrisen. Aktierne det seneste år er faldet med 14%. Grunden til det er, at Spanien de har besparet meget på deres sundhedsreform, hvor Lundbæk de eksporterer rigtig meget til Spanien. Og så vil vi gerne have lov at takke af for i aften. Kan I have det godt, og kør sikkert. Hej.